Det var umuligt at gå forbi vinduet til Daltons legetøjsforretning uden at stoppe op. Hey, hvad siger du til, hvis vi lige kigger ind for et øjeblik, Peter? Sprøde bananstænger. Husk nu ikke at spise dem alle sammen på én dag. Ellers får du bare mavepine igen. Bare rolig, fru Dalton. Jeg har lært af min fejl sidste gang. Nu husker du, hvad vi blev enige om. Alt ekstra legetøj skal du købe for dine lommepenge. Jeg får en krone om ugen for at vaske op. Legetøjsbåden koster 5 kroner, Peter. Lad os se. 1, 2, 3, 4, 5 øre. Beklager, Peter, men der skal 500 øre til at købe en båd. Ja, lad os nu bare gå hjem og se, hvor mange sparepenge du har. Oh. 25, 50, 75, 100 øre. Og det er den samme som 1 krone. Tillykke, Peter. Nu sparer grisen fuld. Skal vi ikke prøve at åbne den og se, hvor meget der er i, og om der er nok til den båd, du vil have? Jeg ved godt, hvordan man får pengene ud. Kom med hjem til mig. Med Gysses hjælp havde Peter fået sparet pengene sammen. Nu kunne hans drøm gå i opfyldelse. Værsgo, Peter. Det er sådan en slags gris, man skal slå i stykker, så man ikke bliver fristet til at tage penge ud af den. Nå, okay. Vi prøver på en anden måde. Okay, så er det nu, Peter! Hvis vi tog og puttede Gysse i tørretumbleren, må den så ikke mønterne blev rystet ud? Men det kan også være, at den går i stykker. Charlie, ned! Det er nej! Tja. Charlie havde da løst problemet med at få pengene ud. Nøjagtigt 8 kroner. Du har nok til din båd, og så er der 3 kroner oveni. Nu havde Peter fået sin båd. Men han ville komme til at savne Gysse. Sparegrisen. Den koster 1 krone, og du har 3. Nå, har du tænkt over, hvad du vil spare op til den her gang, Peter?